Okej, då kan jag presentera mässgolvet på VVC 2011. Hur mycket så här, kaffe, folk som helst, producenter, och här har vi då Nova Simonelli som sponsrar espressomaskinerna. Och bakom mig här så har jag La Marzocco som då anses vara kanske den fetaste espressomaskinen på jordklotet. Och här hittar jag också de fetaste kafferostarna och baristerna som jag känner till. Från The Coffee Collective i Köpenhamn. Hur är det med? Hej! Är det bra? Ja, jättegod. Grymt. Jag kan bara påminna er som kanske har glömt det. Coffee Collective hade vi på Rock Coffee innan vi började rosta själva. Lite då och då, för det är så förbannat dyrt med gott kaffe. Så vi fick hålla igen lite. Men stora inspiratörer fortsatt också. Vi följer det arbetet. Anne-Stin, som är det här just nu. Lite sjuk, eller hur? Ja, hon ligger syg hjemme på hotellet, desværre. Men hun er frisk til semifinalen nu. Det håber vi. Hun skal nok gøre, hvad hun kan. Men det er hun lader op til. Ja, præcis. Men det er jo rostet da, Claus, på en tømme. Ja, faktisk så rester jeg ikke. Jeg holder mig ude af resten, så jeg... Du bare rejser dem, har du gjort på VBC. Det er det eneste, jeg gør. Det er rejser rundt. Och coach. Och coach, ja. Och ditt namn är? Sara. Ja. Får jag fråga er? Signaturdrinken som Anne-Stin levererar. Helt enastående. Jag har aldrig sett det förut. Snabbkaffe, som kanske är det fulaste ordet i specialkaffebranschen hittills. Och ni tar det till världsmästerskapen. Berätta lite om detta. Det är totalt Anne-Stines kreation samman med en fyr som studerar fødevarekemi i København. En ret ung fyr, og han har adgang til sådan en laboratorium, hvor de kan lave de mest sindssyge ting. Så de har lavet alle mulige eksperimenter, så har de lavet den her instant coffee, eller frysetøjet kaffe. Så hun har brugt aeropressen af Hengevist Narmosa, og frysetøjet den for i 48 timer. Og så får hun sådan krystaller af kaffe, der smager fuldstændig vildt. Altså, det er, så sagde på sin syredrikken, så er det bare sådan pop, altså kaffe smag og aroma, som giver... Intens, og lidt som lakrids. Ja. Så det her er et fantastisk fint kaffe fra Guatemala, som ni har handlet længe med, eller hur? Ja. Samma gård, som vi har haft också på Dog Coffee från Coffee Collective. Och då gör ni det här snabbkaffet och det bara exploderar i smak. Ja, men det är bara ett av elementerna i en drink. Det är ja. Liksom det sista element. Och de två andra elementen är udforsker både noget med restnings, hvad man kan få frem, så er det meget, meget syrlig, meget lys restning af den her bøtte, som hun bruger hele vejen igennem, og som giver en vildt sjov balance, og så er det den her parkojet mus iscreme-agtige ting, hun kører, hvor hun har friske espresso i. Så smager fantastisk. Ja. Altså, alle har gået med koffeinshock hele våren, ja. Men det har man godt også spist. Den der is der, snart hun er færdig med den, så alle bare hende sker, så fyrer det ind. Det er super godt. Men så skal det være lidt med signaturdrinken, at man... Att man inte kan låta bli att dricka. Ja, det syns jag. Får jag bara fråga, jag tror att många har höga förhoppningar på att Anne-Stin går vidare. Hon hade problem med de två första espressorna hon fick göra om. Tror ni att det påverkar resultatet? Det gör det ju, alltså... På en eller anden måde, ikke? Men altså, man kan sige, jeg tror, det kan give lidt nærmest et pluspoint, at hun kunne holde hovedet så koldt. Hun var mega skarp, hun lød sig ikke distraheret, hun lavede dem op. Jeg stod op på tilskueren og tænkte, shit, nu går hun over tid, ikke? Men hun holdt hovedet koldt, kørte hele præsentationen fuldstændig, som hun skulle, og klarede det på tiden stadigvæk. Så det er virkelig imponerende, synes jeg. Så jeg håber, hun går videre, så hun kan gå videre. Forvist, ja. Præcis. Der har vist været lidt problemer med noget. Det virker som strømmen svinger. Okay, på kværnen inde på scenen, men der er flere andre, der har snakket om, at der lige pludselig kommer meget mere kaffe ud af kværnen end andre gange, og det var det, der skete for hende. Så det var ikke et dårligt indstillet kværn, det var simpelthen doseringsmængden, der lige pludselig røg så højt op, og så selvom hun laver hånddistribuering og dosering, så dosen bedre lidt for højt. Hoppas verkligen att hon kommer vidare till semifinalserien igen, och lycka till och kul att träffa er. Ja, i min mån.